sætter støtbenet ned. Sådan der. Så skal vi bare starte motoren, så er den klar. On-off-knappen står på off nu, og nu sætter jeg ned på on. Og så den øverste, vi har her, det er gas. Fuld gas. Og den næste, det er choker. Så får den fuld choker. Og hernede er der en knap til at lukke brændstoffet. Og den er åben der. Men der er vist billeder af det. Siderne ud.